Anstændt. For jeg har haft en grofuld stor succes i udlandet. Jeg ved, at Ritt Bjerregaard vil gerne have opskriften på succes, fordi nu går vi jo ind. Nu går vi gerne have opskriften på succes i udlandet. Ja. Ja, ja, ja. Hvad skal jeg sige? Det tyvärr finns det jo inget recept. Jeg ønsker, at det var så enkelt. Man arbejder hårdt. Ja, og jeg tror, at hvad som har hjulpet os veldig meget, det er at være sig selv så meget som muligt, følge sit hjerte. Og ikke låta for mange mennesker bestemme rundt omkring, utan bestemme selv. Ja, fint. Hørte du det, Jan? Ja, det er fint. Men det tager tid at lære sig. Men du, nu er du samtidig også brugt ud og lavet en plade, som er sådan lidt bluespræget og meget imod den stemning, der er i Roxette-musikken. Mm. Der har du brudt nogle grænser. Det er jo, det er jo har noget med mod at gøre. Det er også vigtigt, tykker jeg. Absolut. Så man lærer sig mye af det også. Så de to ting tager vi til os. Ja. Ikke, ja. Jo. Okay, men tak skal du have. Tak. Held og lykke. Men